Tom, du har forlænget din kontrakt med FC København med et enkelt år, som nu løber frem til sommeren 2017. Hvad er baggrunden for, at du har valgt at gøre det? Nej, men som jeg har sagt tidligere, det er en stor ære at spille i FCK, og når de ønsker at jeg skal være med et år til, så er det simpelthen for svært at sige nej til det. Det er ja, Skandinavias største klubb, og det å ja, være ønsket et år til, det setter jeg veldig, veldig pris på. Så det, ja, jeg er veldig, veldig glad for at fortsætte. Det er heller ingen hemmelighed, at du har haft mulighed for eventuelt at vende hjem til Norge, og din tidligere klub og også gerne ville have dig hjem. Hvad er grunden til, at du så vælger at sige, at det må vente lidt endnu? Nej, det er jo den situation, jeg er i akkurat nu. Jeg spiller i FCK, som jeg siger, en rigtig, rigtig stor klub. Jeg har muligheden til at vinde dansk mesterskab, måske også Champions League, hvis alt bliver optimalt. Så ja, både jeg og min familie har det rigtig fint her i København, og det, ja, da ønsker vi at tage et år til. Og det her ekstra år, der så vender, hvad er sådan, nu den første ambition er selvfølgelig det her danske mesterskab til sommer, det er det for os alle herinde, men hvad håber du ligesom at få ud af den kommende tid i FC København? Nej, jeg håber jo som sagt at vinde serien og vinde pokalen. Og så personligt så er jeg kommet tilbage efter et lidt svært efterår med en rygskade og kommet tilbage i god form og kunne bidra for holdet. Ja, både jeg kan spille på lidt flere positioner og håbe at kunne bidra lidt efter hvert. Det var det helt så. Tusind tak. Kampen sparkes i gang af Unibet.